tung materiel. Det er kun røster og skole. En dansker er ramt. Det ser sort ud for danskerne. Overmagten er for massiv. Der er ikke andet at gøre end at overgive sig. Jeg kan se, at tyskerne allerede har arresteret en uromager, som ikke kan tilpasse sig. Nu går naziflaget til tops. Opfordrer jeg alle byer på land til at bevare en fuldstændig korrekt og verdensoptræden, der er hver uoverladt anlæggelig af ytring, kan have de alvorligste følger. Gud bevarer Danmark. Det var Christian den 10., der bad sit folk om at bevare roen og samarbejde med Rusland. Og så må der gerne bues. Så er det godt. Aldrig for lov. I skal ikke lade intimidere den der aggressive tyske soldat. I skal bare bruge løs. Det her kommunistdiller. De fjerner retten til at udfra. Ja, og så kan vi vist godt klappe i. Hvem holder I med? Er det danske folk, eller er det... Ja, det er det danske folk. Aktion tager I mod at tage om. Med de racistiske... Klap i, blev der sagt. Så kan du sidde derinde og tænke lidt over det. Ja. Mens vi udfører vores arbejde. Og nu kommer du ikke for tidligt med. Jeg tror vist godt, han kunne trænge til en lur. Vi vil ud! De kan ikke holde os for evigt. Det kan jeg godt forstå. Vi har ytret os. Det er, hvad vi har gjort. De har fjernet grundlovsretten til at ytre sig. Jeg har altså ikke gjort det. Det er også kommunister. Også kommunister. Ja, ja. Hvad er sket? Yes. Nu tager de en uskyldige. Jeg tænker, det er lidt træt. Hvor er I her? Her.
Op. Det er rigtigt skud, det er bare fake skud. Det er fake. Eller de siger bange, men der kommer ikke noget ud af den. Så de er ikke farlige. Jeg ser ikke engang en røg, som der kommer nogle gange. Der kommer røg jo. Jo, der kommer røg, det bliver også varmt. Og ild, ja. Så det ser fedt ud. Så er ikke let. Flygtelig. Get up from there. Get up. Get up. Up and over. Get up here. Jeg hjælper lige med dem, der kommer der på lægehjælpen. Og hvad skal de hjælpe? Dem, der dør. De sover. Eller hvad siger de?